En vildheks har et helt særligt forhold til naturen. De tager vare på naturen og på dyrene, og en vildheks må aldrig tage noget uden at give. Det er noget af det væsentligste for en vildheks. Min hovedperson i serien om vildheks er en 12-årig pige, der hedder Clara. Og hun er på mange måder en fuldstændig almindelig pige, lidt usikker, men hun har jo en styrke i sig, som hun bare skal finde frem. Og hun har en kærlighed til de der dyr, og en fascination af dem, og en fornemmelse for dem. Og i vildheks er der nok to hovedbudskaber. For det første så handler det om det med at tage vare på naturen og være opmærksom på, at mennesket også er en del af den naturlige verden. Og så den anden halvdel af budskabet, hvis man kan kalde det handler egentlig om selvsikkerhed og selvtillid. Om hvordan man kan vokse med opgaverne, bare man ikke flygter, før man har kæmpet, som der står et sted i bøgerne. De mest begejstrede vildhekslæsere og kernelæsegruppen, det er jo sådan fra 8 år og op. Det er dem, som er begyndt at læse selv, men godt kan lide, at bøgerne ikke er alt for lange og tunge. Så jeg håber jo, at Clara hun får lige så mange glade norske læsere, som hun har glade danske læsere. Og at Clara og vildheks kan være med til at sørge for, at de får både nogle læseoplevelser, men også nogle naturoplevelser.